Jamen, Johan Bebe, vi kommer her fra Ringe på Midtfyn. Vi er kommet til Ålegård. En gård, vi overtog for 5 år siden, godt 5 år siden, i fri handel. En gård med 130 årskøb på det tidspunkt der. Og med 145 hektar driver vi. Jamen, på nuværende der er vi ved at udvide besætningen, eller bygge til stallen. Og det er egentlig lidt med baggrund i at flytte min fars 60 malkekøer her til stedet. Og det gør vi ved at få en malkerobot ekstra, så vi kommer op på 3 malkerobotter. Og så i samme forbindelse var lidt det her med at investere i vektoranlægget. At vi gerne vil automatisere fodringen, og vi gerne vil gøre det nemmere, men med de samme folk. Det, der er mest management med, det er i forhold til foder og køkkenet. Altså management i at have køkkenet fyldt og have køkkenet tomt til de rette tider. Jamen egentlig er overgangen til vektoranlægget kørt rigtig fint. Der var et rigtig stærkt team omkring at få vektoranlægget sat i gang. Og egentlig så har det kørt så godt, at jeg har ikke brugt serviceorganet i Lille, fordi der har ikke været de store spørgsmål til det. Og der har ikke været nogen, der burde heller ikke være nedbrud, men der har ikke været nedbrud, der er egentlig, at anlægget har kørt godt til jer. I forhold til opstarten af vægt- og foderanlægget, det kom cirka samtidig med, at vi også skulle, eller Lille er kommet med en ny Horizon. Og egentlig er det heldigvis så simpelt stillet an, at det er til at forstå, og det er med de med de nye muligheder, det er til at tilgå også på telefonen. Så det giver bare, at man skal vende sig til nogle nye, nemmere ting, kan man sige. Og kan styre også Lille vektoranlægget. Jamen i Lilles Horizon er der rigtig mange fine nøgletal, og det er mere at vælge dem, man gerne vil bruge. Det er selvfølgelig kun nogle få, og det er jo lidt i forhold til antal malkninger, og i forhold til mælk. Og i forhold til foderoptag, der ligger det faktisk ret stabilt. Men der er jo også kommet nogle nye nøgletal i forhold til, at Lille vektoranlægget er kommet med. Det vigtigste liste for mig i Lille Horizon er egentlig omkring sundhed. Køernes transponder har ædetid og drøvtykning. Og det giver bare rigtig mange vigtige informationer tidligt i et sygdomsforløb. Og man kan følge koens udvikling omkring kælvning også. Automatik og robotter er fremtiden, og fremtiden er nu.